Vil vi have vækst? Eller vil vi have klimavenlig, bæredygtig udvikling? Vil vi sikre, at vi har byer, også store byer, hvor der er plads til alle, men hvor der også er plads til en bæredygtig dagsorden? Det handler jo grundlæggende om at gå på to ben, men også insistere på det. Også når det bliver svært. Også når kvadratmeterne er mega dyre. Når vi lykkes med at få differentieret vores grønne områder til det, de borgere, der bor der lokalt, faktisk har lyst til at bruge de grønne arealer til. Når vi får koblet økonomi med vækst. Når vi får idræt, sundhed, tilgængelighed ind. Ja, så oplever vi faktisk i Roskilde Kommune, at det er muligt også at få den sådan helt kommunale driftsøkonomi til at gå op i en højere enhed. Skal vi ikke aftale, at vi vil være vildere med vilje? Fordi det er nødvendigt, fordi det er godt, fordi det er økonomisk godt, det er godt for klimaet, men også bare fordi det er dem, vi er. Det, der giver presset på byen, ønsket om at bygge nyt, det, der udgør truslen mod parkerne, det er stadigvæk det, der gør, at de grønne områder har værdi. For det, der giver de her parker en værdi, det er tætheden, det er nærheden til den store befolkningsmængde. Byområderne får værdi, fordi der er grønne områder tæt ved. De grønne områder får værdi rekreativt, når vi regner på det med forskellige modeller, fordi der er så mange mennesker i området. Helt afgørende er nærhed. Folk foretrækker at gå og cykle. En afstand på en 500 meter, en 1000 meter, det er afgørende. For det handler også om kroner og øre på en anden skala. Og det er, når vi taler om livability. Byer konkurrerer i dag. Nu skal man være attraktiv for at tiltrække højt uddannet arbejdskraft, internationale virksomheder, der måske vil have en grøn profil. En grøn by, en bæredygtig by, den har en profil, der vil tiltrække den type af virksomheder. Og der er jeg overbevist om, at dette at være en mere grøn by, det er, at man har noget livability. Det vil være med til at kunne tiltrække udenlandske aktører. Det gør Danmark til et mere spændende sted at placere sig. Det springende spørgsmål er jo, kan man også skabe en værdi? Og hvad er det for en værdi, man kan skabe, når man arbejder med byggeri i den her tid, med byudvikling og med bæredygtighed? Der var en ejendomsmægler, der sagde det meget fint. Det er prisen, der afgør, om du flytter ind, men det er fællesskabet, der afgør, om du bliver boende. Det kan altid blive bedre, men jeg tror meget, vi er nødt til at starte et sted her, et eller andet form for fælles sprog, som handler om, det her det er bæredygtighed. Så skal det udvikle sig. Vi skal hele tiden presse markedet. Vi skal hele tiden drive en udvikling i form af at blive ved med at stille gode spørgsmål og kunne noget mere, lave nogle gode løsninger. Den gode kommune har jo taget stilling til rigtig mange ting i planstrategier. Den gode kommune stiller jo også op til at få det der samarbejde, som handler om at få kigget på et område. Hvordan indgår det i den overordnede strategi, som man i øvrigt har i forvejen som kommune? Hvordan kan bygherren bidrage? Jo mere tydelig kommunen er, jo bedre kan vi spille ind i det. Så vil sige, en forberedt kommune, der har lyst til at indgå i et tværfagligt samarbejde, det er et ønskescenarie for os. Man er ret sikker på, at grønne områder og byområder har positiv effekt på børns mentale sundhed og kognitive udvikling. Spørgsmålet er nemlig, om det er de sunde og aktive, der vælger at bo grønt, eller man bliver sund og aktiv af det grønne. Kigger ud af et vindue og ser på noget grønt, og sammenligner med dem, der ikke gør det, så kan man faktisk se, at grønne områder heler, at grønne områder har effekt på sovheling, blodtryk og stressniveau. Hvis man ser på noget så alvorligt som død af slagtilfælde, altså blodprop i hjernen, så kan man vise, at den er relateret til lav indkomst, luftforurening og begrænset adgang til grønne områder. Og så finder man generelt, at mennesker, der lever tæt på grønne områder, er mere fysisk aktive. Der er ligefrem studier, der kan vise, at det inden for hver 100 meter, man bor tættere på et grønt område, er man mere fysisk aktiv. Men igen, vi har den der høne- og ægge-problematik, at det er dem, der er fysisk aktive, der vælger at bo tæt på de grønne områder. Det er faktisk sådan, hvis vi ser på, hvad vi dør af i Danmark, så kommer rygning ind på nummer et, så kommer kort uddannelse, og så kommer fysisk inaktivitet ind. Så fysisk inaktivitet, det er simpelthen en stor dræber. Så hvis man med de grønne byer kan påvirke den fysiske aktivitet, så må vi sige, så vil man også komme til at påvirke sygdom og dødelighed. Hvis vi kan få de grønne parker og grønne områder til at understøtte den fysiske aktivitet, så er jeg ikke i tvivl om, at så vil man også med sikkerhed få den her helbredseffekt.